Danmark er et lille land, men vi har altid været en af de største skibsnationer i verden. Og det er alle os på land, der står bag det hele. Så man kan godt blive stolt ved tanken om, hvad det er, man er en del af. Det er jo en skøn fornemmelse at se det skib, man har arbejdet på, det sejler ud i verden. Stolt af dem her, hende her og ham her. Jeg synes, det er fedt at kunne fortælle mine børn, at far han er med til at få de her store skibe ud at sejle igen. Der designer, producerer og installerer teknologien. Både på de meget store skibe og på de helt små fartøjer. Faktisk er der dansk designet udstyr ombord på stort set alle oceangående skibe i verden. Det er ikke for at blære mig, men det er smedjen, der er fundamentet for det hele. Stolt, når vi udvikler nye grønne løsninger, så skibsfarten kan transportere millioner af varer og mennesker. Man bliver faktisk nødt til at være kreativ, hvis man kan ændre på CO2-udledningen. Sikkert og bæredygtigt rundt på hele kloden. Vandet det er en helt speciel størrelse at arbejde med. Man ved aldrig helt, hvordan det arter sig. Stolt af at være en del af en industri, der vokser, og hvor der bliver brug for endnu flere hænder og hoveder, som kan være med til at udvikle og vedligeholde fremtidens skibe. Der er ikke to fartøjer, der er ens. Til forsvaret, fiskeriet, godstransporten og færgedriften, så den i fremtiden kan sejle helt fossilfrit. Det er super fascinerende at se fysikken blive til noget i virkeligheden. Stolt af fællesskabet, når mennesker fra mange forskellige uddannelser, jobs og nationaliteter arbejder sammen. I'm from France, he's from Iran, he's from Denmark. Vi kan med stolthed sige, at vi har brug for dig. Både dig, der søger din første arbejdsplads, og dig, der drømmer om at skifte retning til den maritime industri. Jeg har jo været selvstændig frisør i mange år, og nu er jeg i lære som industritekniker. Kom og vær med til at sætte kurs mod en bæredygtig fremtid.